Annie, se nu for en trøje på. Ja, ja. Ellers kommer vi aldrig afsted. Godt far, skal se mig den her. Han ville have fået et hjerte, altså. Skal vi have noget at drikke? Ja. Jeg går ud og råber godnat. Ja, okay. Jeg tror, det vil gå i seng. Godnat! Godnat, Pia! Godnat! Så er det svært at komme afsted. Ja. Har du pakket alle tingene? Ja, jeg har pakket. Okay. Jeg er kommet afsted. Kom nu. Jeg ved altså ikke helt, om jeg tør. Hvad er hvis mor og far opdager det? Gør det ikke. Kom nu. Ja, hej. Det er jeg ikke. Ved du hvad, jeg er undskyld, det er så tidligt. Men har du hørt noget fra Annie Louise? Nej, okay. Hvis de ringer, vil du ikke være sød og prøve at ringe til os? Tak. Skål. Skål. Kan vi ikke få noget mere appelsinjuice i? Jo. Ja, det var ret stærkt. Selvfølgelig. Skål. Skål. Prøv nu at slappe helt af. De gamle slår os ihjel. Hvordan kunne det ske? Nogle idioter. Hvad fanden skal vi gøre? Prøv så at fortælle, hvad der skete. Ja, jeg vågnede op i en lejlighed, jeg slet ikke kendte. Skal jeg med i? Er du okay? Hvad skete der så? Så stod vi der ved diskoteket og vidste ikke rigtig, hvad vi skulle. Så kom der nogle fyre og spurgte, vi ville med ind. Jeg fortalte dem, at vi ikke kunne komme ind, og så spurgte dem, at vi ville med tilbage i deres lejlighed. Mor og far har ringet. Fuck. Og så faldt jeg om. Jeg vågnede først op næste morgen. Så jeres forældre ved ingenting om det her? Nej.